10 år. Hjerteligt tillykke med fødselsdagen. Det er en kæmpe stor bedrift, at I siden 2008 har uddannet så mange bydelsmødre og fået så mange til at tage del i vores fællesskab. Og det skal I have kæmpe stort tak for. Alle jer, der har valgt at blive bydelsmødre, I har jo taget et aktivt valg. Et valg om at melde jer ind i fællesskabet. Et valg om at tage ansvar, både for jer selv og for andre. Et valg om at være noget for andre og give dem en stemme, hjælp og et sted at gå hen. På den måde har I ydet et uvurderligt bidrag til integrationen og til, at København er den by, det er i dag. Det vil jeg gerne sige tusind tak for. Men min tak er jo det mindste. Den rigtige tak findes jo i øjnene, i smilene, i den ranke ryg hos alle dem, I har hjulpet. Alle dem, I har givet ny tro på tilværelsen og på, at de også kan uddanne sig, at de har et sted at gå hen, at de har et fællesskab at komme ind i. Så endnu en gang, tusind tak for alt, hvad I gør. Tillykke med jubilæet. Jeg vil glæde mig til de næste 10 år sammen med jer.